jamen, inklusion også efter folkeskolen, når man kommer op i ungdomsuddannelser eller videregående uddannelser, det kan jo handle om at sørge for, at også folk, som har særlige udfordringer i form af handicaps, det kan være fysisk, psykisk, har mulighed for at tage en uddannelse. Og det synes jeg, der er vigtigt, at folk har mulighed for at udleve deres potentiale og mulighed for at dygtiggøre sig. Og det tror jeg ikke altid, vi er lige gode til i Danmark.